Her skal vi så definere V, det vil sige, at vi skal definere, hvordan energien af en partikel, den potentielle energi, ændrer sig, når to partikler eller atomer nærmer hinanden. Så det vil sige, vi har en partikel her, og den er så en vis afstand fra en anden partikel. Så den har vi her en afstand fra centret af partiklen, og det er så R. Så det er, hvis det er partikel I, og det er partikel J, så er det så I, R, I, J. Afstand mellem partikel I og J. Og vi skal så have en matematisk ligning, som fortæller os, som fortæller os, hvordan afstanden påvirker den potentielle energi. Så hvis vi tager en skitse, før jeg skriver ligningen ud, og tænker generelt på, hvad der skal ske her med V som en funktion af R, ikke? Så ved vi for eksempel fra væsker, bare det, at der er en væske, det betyder, at partikler tiltrækker hinanden. Så langt fra hinanden er vekselvirkningen 0. Så vi har 0 her. Men nu skifter jeg lige farve her. Se, skal vi gøre den grøn. Når partiklerne så kommer nærmere og nærmere, så ved vi, at den potentielle energi går ned. Vi ved, at partikler generelt tiltrækker hinanden. Men vi ved også, at de ikke kan ligge oven på hinanden. Så hvis de kommer alt for tæt på hinanden, det vil sige, hvis de begynder at røre ved hinanden, så går den potentielle energi op igen. Så vi skal have noget, der sådan nogenlunde ligner det her. Og det er der så mange måder at gøre på egentlig, eller mange matematiske måder at gøre på. Og den vi har fundet, den man fandt, der virkede bedst sammenlignet med eksperiment, det var så det, vi kalder Leonard-Jones-potentialet. Det vil sige den her ligning her. Så V, som en funktion af afstanden mellem de to partikler, er lige med 4 epsilon. Nu skriver jeg det ned, og så forklarer jeg det her. Så har du... Hvad er det, vi har? Så har vi sigma R i J, det er afstanden i 12. Og så minus sigma afstanden i J i 6. Der har vi så et minus foran. Det er ret vigtigt. Så vi har 1 over R. Så ved meget lange afstande, så er 1 over R i 12. Her, 12. 1 over R i 12, det vil være meget, meget lille. Så den her del vil dominere, og det vil gøre V negativt. Men når R så bliver ret lille, så begynder, og især når R er mindre end sigma, det vil sige, når den her brøk er større end 1, så vil det her dominere, og det vil så drive energien op. Så sigma siger sådan set noget om det punkt, hvor de to partikler begynder at frastøde hinanden. Så hvis jeg lige skifter farve her igen. Det man så kan vise, det er, at sigma sådan set svarer til diameteren af partiklen. Så det vil sige, når afstanden mellem centret, de to center her, centret for den her partikel og den her partikel, når det er sigma, så begynder, når sigma er lige med afstanden, så bliver det her større end 1, og så begynder energien at stige. Så det vil sige, når det begynder at røre ved hinanden, går energien op, før de når så langt, så går energien ned. Og hvor meget går den ned, det er så epsilon her.
Så tiltrækningskraften, den stærkeste eller den laveste energi, som to partikler kan have, det er lige når de rører ved hinanden. Og det er så sigma. Rent faktisk lige det punkt her, hvor energien er allerlavest, det kan man så vise matematisk, at det ikke er lige præcis sigma, men 2 i opløftet i en sjettedel gange sigma. Men det er rimelig tæt på 1. Så sigma siger noget om størrelsen. Når de begynder at røre ved hinanden, går energien op. Og den lavest mulige energi, man kan nå, det er så epsilon. Og til sidst, så for en god ordens skyld, så før snakkede vi om x, y og z, og her har vi r. Og så skal jeg bare lige minde jer om, hvordan man udregner en afstand ud fra x, y og z-koordinaterne. Så det er r i j. Så skal vi have kvadratroden af en hel del. Ikke? Og det er så afstanden. Og det er x i minus x j i n plus y i minus y j i n og z i minus z j i n. Og så kvadratroden af det hele. Så nu ved vi, hvordan vi kan udregne afstanden mellem to partikler, hvis vi har deres x, y og z-koordinater.